som leder, hvis man kan se, at ens medarbejdere ikke har det godt, så skal man blive vedholdende leder. Fordi at man skal jo ikke finde sig i, at en medarbejder ikke har det godt. Og hvis det er stress, hvis det handler om stress, eller en anden form for ubalance, så er det rigtig vigtigt, at lederen tør gå ind og tage ansvaret. Fordi medarbejderen tør måske ikke. Altså i forhold til stress, så er det jo rent faktisk sådan, at vi ikke tør gå ind og tage ansvaret selv. Tag den beslutning, der hedder nej. Nu må jeg søge hjælp. Eller nej, nu skal jeg ikke på arbejde mere. Eller nej, jeg må sygemelde mig. Vi tør simpelthen ikke tage det. Så derfor så er det så sindssygt vigtigt, at lederen forstår, at det er ham, der skal tage det ansvar. Og sige, ved du hvad, nu skal du gå hjem. Og her har du telefonnummeret til en, der hjælper dig. Vil du være sød og ringe til mig i morgen og fortælle mig, hvordan det går? Fordi at med stress, der er det der med, at erkendelsen forsvinder. Så det kan godt være, at medarbejderne vil sidde og sige, nej, der er ikke noget, nej, det er bare lige til mandag pyt. Men hvis du som leder kan se, at der er noget galt, så er du nødt til at tage ansvar for det. Fordi at vi kan ikke bare lade folk gå og få det dårligt. Og jeg taler jo ikke bare om en uge, vel. Jeg taler om en længere forløb, hvor du som leder kan se det der ændrede adfærdsmønster. Så er det selvfølgelig nødvendigt, at du tager det ansvar. Så du er simpelthen nødt til at gå ind og tage til den og sige, ved du hvad, jeg kan se, at den er gal, og jeg kan se, at du har brug for noget hjælp. Og hende her, eller hvem du nu har fået til at skulle hjælpe vedkommende i den proces, har du kortet på, eller har du endda ringet og snakket med, og sagt, at ham her, han ringer senere. Fordi at der er ikke nogen af os her i verden, der skal være ligeglade med hinanden. Vi skal passe på hinanden. Og især som leder skal vi passe på hinanden, fordi vi har et kæmpe ansvar som leder i en virksomhed, hvor folk kan gå og putte sig lidt.